Ich sage mir, sie du bin, aus der Snaden komme ich bereuen, mein Bänden begünnen an deinen bewähltes Energie. Energien bliver omdannet til elektrisk energi, hvor det så bliver transporteret gennem ledningerne. Den elektriske energi, der kommer gennem ledningerne, får pæren til at lyse. Og jo kraftigere vand det kommer ind, og jo mere vand der er, jo mere lyser pæren, og jo længere tid lyser pæren.